Jeg kan godt lide temaet barmhjertighed. Det dækker jo over, hvis man har noget at give, så kan man godt give det halve væk til andre. Et blad i en vandpyt i et hul på vejen. Når jeg kommer ud og spiller, så giver jeg aldrig nogensinde det halve. Jeg giver altid det hele. Den musik, de bliver præsenteret for, er jo musik med en historie i. Det er sange fra livets rejse i med- og modgang. Det er rå fortællinger, det er kærlige fortællinger, og det er altid fortællinger med mennesker i centrum. Når man lytter vores sange, så kan man måske fornemme et stædigt håb i teksterne. Og jeg tror, det skyldes, at vi rigtig, rigtig gerne vil ud og spille vores musik. Musik, som ikke beder om opmærksomhed, men som tager den, det er, når man tager et fantastisk godt nummer skrevet på dansk, og så pakker det ind i en helvedes masse guitar. Målet det er, at folk de går hjem med ondt i hænderne, fordi de har klappet med, og en lille smule hæs i stemmerne, fordi de har haft en rigtig, rigtig fed aften. Det handler om at skabe nogle øjeblikke, som folk måske kan se sig selv i. Det handler om at skabe nogle øjeblikke, som kunne have en blivende værdi for andre end sig selv.